Jeg skal i opgave 1 vise bestemmelsen af en forskrift for en eksponentiel funktion ud fra 2 punkter på grafen. De 2 punkter, jeg har valgt, er 5,2 og 8,3, også kaldet x1, y1 og x2, y2. For at finde forskriften for en eksponentiel funktion, altså b gange a i x, skal jeg først finde b og a. A finder jeg ved x i anden minus x i første til rodet af y i anden divideret med y i første. Jeg sætter så tallene for de 2 punkter ind og regner ud, at a altså er 1,14. Forskriften for b er y i første divideret med a opløftet i x i første. Når jeg sætter tallene ind, giver b altså 1,04, og jeg kan se, at forskriften for den eksponentielle funktion er 1,04 gange 1,114 i x. I opgave 2 skal jeg lave beviset for, at hvis f af x er lig e i x, så er f mærke x også lig e i x. Jeg starter først for ligningen for f af f mærke x, som er grænseværdien af f af x plus delta x minus f af x divideret med delta x. Jeg ved, at f af x er lig e i x, så jeg sætter e i x ind på f af x's plads i ligningen, så der altså kommer til at stå e i x plus delta x minus e i x divideret med delta x. Jeg bruger så potensreglen, der siger, at x opløftet i a plus b er det samme som x opløftet i a gange x opløftet i b. Og derved kan jeg altså skrive e i x gange e i delta x. Da e i x er det samme som e i x gange 1, kan jeg sætte e i x uden for parentesen i det øverste af brøkstregen. Jeg sætter derefter e i x uden for brøkstregen og sætter om på den anden side af grænseværdien. Ved en simpel udregning kan jeg se, at når delta x nærmer sig 0, så nærmer e opløftet i delta x minus 1 divideret med delta x så 1. Derved kan jeg sætte 1 ind på grænseværdiens plads i ligningen, så der kommer til at stå e i x gange 1, som er det samme som e i x. Da jeg derved kan se, at f mærke x er lig e i x, er f af x lig e i x, altså det samme som f mærke x lig e i x. I opgave 3 vil jeg bevise 3 små ligninger. Den første er, at ln x gange y er det samme som ln x plus ln y. Jeg starter her med ligningen og tager derefter e på begge sider af lighedstegnet. Da e går ud med ln, kommer der på venstre siden til at stå x gange y. På højre siden kan jeg bruge potensreglen, der igen siger, at x opløftet a plus b er lige med x opløftet i a gange x opløftet i b, og altså skrives sådan her på højre siden af tegnet. Da e igen går ud med ln, kommer der på højre siden til at stå x gange y, og da jeg ved, at x gange y er lige med x gange y, kan jeg altså vide, at dette heroppe, ln til x gange y, er lige med ln x plus ln y. Jeg vil også bevise, at ln til x divideret med y er det samme som ln x minus ln y. Her starter jeg med noget, jeg ved, nemlig at x er lige med x. Jeg ved også, at x divideret med y gange y er lige med x. Herefter tager jeg ln på begge sider af lighedstegnet. Og da jeg i det tidligere bevis fandt ud af, at ln a gange b er det samme som ln a plus ln b, kan jeg her på venstre siden skrive ln x divideret med y plus ln y, og på højre siden står det samme. Derefter minuser jeg ln y på begge sider af lighedstegnet, og der kommer til at stå ln x divideret med y er lige med ln x minus ln y, altså bevis. Det sidste bevis, jeg vil lave, er, at ln til a i x er det samme som x gange ln a. Her starter jeg med ligningen, og derefter tager jeg e på begge sider af lighedstegnet. Over på venstre siden går e og ln ud med hinanden, så der kommer altså til at stå a i x. På venstre siden har jeg potensreglen, der siger, at x opløftet i a plus a gange b er lige med parentes x opløftet i a, parentes slut opløftet i b. Derved kan jeg altså sætte x uden for parentesen. Da e igen går ud med ln, ved jeg, at der her på højre siden kommer til at bare stå a opløftet i x. Altså, og da jeg altså ved, at disse 2 ting er sande,
ved jeg, at ln a i x er lige med x gange ln a.